Jamen altså, jeg havde jo fattelig mange drømme, og jeg havde så mange mål med mit liv, jeg gerne ville have nået, ikke? Altså, der var store forventninger til mig, ikke? Og jeg gjorde alt, hvad jeg kunne for overhovedet at indfri dem, og kæmpe meget videbegærligt med det, ikke? Det var... Jeg havde sågar fået et lommeur af min far i eksamensgave, og det havde jeg fået her i vinters, hvor jeg havde fået en ufattelig god karakter, ikke? Jeg synes, Mikkel har været en rigtig god studerende. Jeg synes, der sidder et godt hoved på ham. Der er ingen tvivl om, at med den kombination, godt hoved, godt engagement, flid, dygtighed, at det er et drømmestudie, eller var et drømmestudie for ham. Helt taget gik det rigtig godt. God kombination, lige indtil den dag. Alt blev revet væk på et øjeblik. Jeg så hele min fremtid forsvinde sådan her. Jeg skulle måske have tænkt anderledes. Jeg forstår det ikke, fordi alt blev bare revet væk. Alt. Jeg skulle måske have gjort noget anderledes. Jeg ved ikke. Prøv at fortælle mig, hvad skete der den dag? Det var den dag, hvor vores professor Bo han var i gang med en forelæsning. Er måske egentlig snarere menneskets sådan lidt blærerøvsagtige tendens til at ville legitimere det som mennesker. Og pludselig slog en tanke ned i mig, og så rømmede jeg mig, rakte hånden op, og så spurgte jeg, undskyld Bo, du kunne jo ikke informere mig om, hvor man kunne... Går vi i gang igen. Det sidste, jeg tror, jeg fik sagt, er den her strøm af information. Det var slut. Jeg blev ikke blot smidt ud for timen. Jeg blev udvist fra hele universitetet. Siden hele mit liv været en stor nedtur. Alt gik så stærkt. Jeg prøvede at anke til studienævnet. Jeg fik bare besked, at det ikke var deres bord. Hvorfor tænkte jeg ikke på, hvad vi er oppe imod? Jeg kan godt se, at jeg gik over grænsen nu. Jo. Jeg skulle ikke have anfægtet. Jeg vidste jo godt, at det. Jeg ved godt, det kan se ud som en rigtig, rigtig hård straf, men alle kan jo se, at Mikkel gik over stregen. Jeg føler mig godt krænket, og jeg synes også, at jeg bliver nødt til at statuere et eksempel. Den måde, han fratog mig retten til at tale færdigt, det er jo ikke et spørgsmål om etik eller moral. Det er jo et spørgsmål om den universelle ytringsfrihed, og der fratog han mig altså min. Jamen, Mikkel, han fik jo aldrig sådan muligheden for sådan han fik ikke en forklaring, han fik ikke mulighed for at anke. Altså, bare fordi din historie er søgt og spinkel, så skal du ikke prøve på at vinkle den fuldstændig ude af proportion med, hvad der er i virkeligheden her. Altså, det er mig, der er ofret her. Jeg blev frataget min ytringsfrihed. Mig. Mikkel, hvad var det egentlig, du ville spørge professor Bo om? Jeg ville jo bare vide, hvor jeg kunne købe hans bog henne.